Jeg hedder Chloe, og jeg går i 7. C på NSG. I min fritid der kan jeg godt lide at lave en masse ungdomspolitik. Jeg er med i en del af Københavns Fælles Elevråd, og jeg er også forperson på her på skolen på elevrådet. Mit yndlingsfag er nok engelsk, men næste år bliver det nok samfundsfag. Jeg har en virkelig god engelsklærer, og samfundsfag det handler også meget om politik og kultur, og det er virkelig det er noget, jeg er meget interesseret i.